smut i Esbjerg Mini Hundeskov. Og det er jo en mini hundeskov, det siger jo sig selv, men der er faktisk ret meget skov her. Se. Det er egentlig et dejligt sted, som med de her lækre stier her, så man ikke får våde tær, hvis man ikke har gummistøvler med. Der er et godt, solidt højt hegn her. Der er lidt store firkanter i, så hvis man har chihuahua, så skal man måske lige passe lidt på, at den ikke render igennem. Men ellers så er det et dejligt sted. Der er ikke lige nogen. Jo, der er en bæk derinde i midten af sted. Jeg har ikke set en skraldespand nu, men det finder vi ud af, om der er. Så det var der lige derhen med lågen. Derovre af sted. Ja, nå, nu vil jeg lige se, hvor langt der er rundt. Vi ses.